Hvad fanden skal... Fuck noget pisse, nu var han 60 den her uge. Hvorfor fanden skulle han også stå der? Det bliver dyrt på den bule bil, der ser du ikke. Ja, så er du lidt tilgivet. Det er kraftedeme ikke passe det der, det kan ikke. Jeg kommer kørende som en god låtet borger, så går du bare ind foran dit fucking svin. Jeg tager dit kort. Satan, min hoved. Hallo. Jeg kan huske, hallo. Hej. Hallo. Hej. Gør du det? Bare jeg også gå. Nå. Tobias, det skal ikke dække. Når man skal ind i himlen, så er det bedst til sådan en stor fyr der. Han er sådan lidt knæs med noget, med nogle sønner og noget. Så det er bedst, hvis du lige går det op igen. Og det ser ud til, at du har en rigtig lang dag. Det er sådan en klub. Du kan først ud og sige undskyld til en, du kender. Så hvis du kommer med mig først den vej på, så synes jeg, vi skal gå i gang med det samme. Er det ikke hende der? Jo. Hej skatter, hvad så? Og hvad fanden laver du her? Det kom bare for at sige undskyld. Okay. Har du stadigvæk noget? Selvfølgelig er der rigtig mange penge. Det lyder godt. Ja. Hvad skal du med nu her? Eller i morgen, eller? Hvad? Er du nu her? Hallo. Bjarne kommer og henter os fra den 4. Jeg har nok lige tid til det før. Og Bjarne skal ikke vente på den der sol. Kom herhen, når jeg snakker til dig. Den sol der. Hvad laver du? Bjarne venter ikke på nogen piger overhovedet. Han er en rigtig mand. Nej, så hvad så? Ja, er det sjovere, eller skal vi ikke sådan? Er det her vej? Der er også her, jeg kan ligesom blade færdig, når du står og snakker. Jeg ringer der rammer om bilen. Jo, det er det. Han er også gået med en tyk, stort show vagthamer. Og han er også sådan en pigemorder eller ludermorder. Den! Og jeg siger dig, de hopper som en trampolin. Det er det bedste. Super! Hej! 2 kilo. Hej. Pis. Fuck. Stop! Okay, Bjarne havde en ridetur med sådan en rytter, noget jockey-agtigt noget. Ikke? Nej. Pis. Ej, jeg tror bare, det er døren. Okay. Men det minder også om en side med Bjarne, fordi han var også sådan en rytteren der. Og så havde han snakket med sådan en rytter, og rytteren bestemt ikke... Hvad er det? Nå ja. Er det ikke ham? Jo, det er det. Hej Frede. Nej. Undskyld for at ødelagt dit liv med at have taget huset og konen og bilen. Hesten! Glem hesten! Og hesten så han selvfølgelig. trådte i det. Pis. Det er sådan nu, jeg er glad, fordi du bare kommer og siger Undskyld. Ja. Pis. Undskyld. Lad ham nu være. Hvorfor det er? Jeg ved det ikke. Ej, børn, jeg elsker mig. stop. Please, Gud, please. Du lige råd mig eller hjælpe. Aller
Vidste du forresten, at fru Maria ikke var jomfru? De holdt en fest en gang, og det var rimelig vildt alligevel. Jeg var med. Det var Gabriel også. Svin. Der står der her om en fest, hvor der så var 2 af de der enkelte svært. Ærkeengel. Okay. Og det var bare blevet totalt meget at drikke det der nektar eller sådan noget fra løbet. Tobias? Hej. Hej. Hvordan går det? Tja, det går fint. Men Tobias, du hentede den forkerte mand. Du er fyret. Fyret? Ja, klart. Ja, eller... Den laver ikke, der skal jeg stoppe. Okay. Ja, så kan du bare ramme mig. Hvad dig der... Vil du have et job? Okay, job siger du. Jo, det kunne være dig. Hej Tobias. Hej Tobias. Bjarne! Undskyld, jeg kan se. Jeg er blevet fyret. Okay, Giver du ikke et lift? det kan jeg godt. Okay. Kom. Hvad fanden laver du her? Undskyld. Okay, det var fanden. There's another world inside of me that you may never see. There's secrets in this life that I can't hide. Action! Var det for tidligt? Du sagde action, da jeg var lige på døren. Og jeg ved stadigvæk. Du er stadigvæk ved. Du er stadigvæk ved siden Too far away. Maybe I'm just blind. Maybe I'm just blind. So hold me when I'm here, love me when I'm alone.